kan vi stadig godt klare. Hej, kriminel. Det, der skal ske nu, burde gå temmelig smertefrit, hvis I bare gør, som jeg siger. Og hvorfor skulle vi gøre det? Fordi ingen af jer kan bruge rigtig magi. Det ved du ikke noget om. Måske ikke, men jeg ved i hvert fald, at I står på en kødædende plante. Okay, mennesket fortsætter som sømand og betaler de penge tilbage, hun mistede. Og uledamen bliver arresteret. Igen, for at angribe et af kejserens skibe. Kejserens skib? Det er de eneste, der er værd at røve. Men hvorfor jager I den Selkidomus? Den er et fredeligt væsen, og I provokerer den. Kejseren befalede mig at nedlægge en. Jeg adlyder bare ordre. Og nu hiver jeg dig bare lidt rundt i manesien. Hiya! Lad så i dig være! Hvad med? At jeg lader dingle hen over det kogende hav? På de her kanter er dampen alene nok til at forsage tredjegradsforbrændinger. Men jeg behøver ikke blive så led. Ingen behøver at være sømand eller komme i fængsel, hvis bare en af jer følger sporet efter Selkidomus og nedlægger bæstet. Her, lad mig hjælpe. I gør det her virkelig besværligt. Gå nu, eller jeg drukner fuglen. Så er der mørkt igen. Fint. Jeg gør det. Vent, Lucia. Vent!